Du skal nu se en Flip Learning video om termisk energi. Når du er færdig med den her video, skal du kunne forklare, hvad termisk energi er, og hvilke egenskaber den har. Du skal kunne forklare, hvordan energi kan omformes og overføres, og hvad varmekapacitet betyder. Til dagligt har vi forskellige hverdagsforestillinger. For eksempel siger man typisk, at batteriet er fladt, eller at energien er brugt op. Men det er faktisk forkert. For energi kan ikke forsvinde, det ændrer sig bare til en anden slags energi. Energi er altså konstant. Når energien transformerer sig, er det typisk til en ringere kvalitet, hvilket i virkeligheden bare betyder, at vi ikke er interesseret i den. Vi kan altså ikke bruge den til f.eks. at køre bil. Energi kan ændre sig flere gange, men al energi bliver i sidste ende til termisk energi. Men hvis al energi bliver til termisk energi, som er varmeenergi, hvor bliver den termiske energi så af? Når man laver en kop dampende varm kaffe, så ved vi alle, at når den har stået et stykke tid, så bliver den kold. Er den termiske varmeenergi omdannet til en anden form for energi? Termisk energi er som sagt varmeenergi. Energien knytter sig til molekylets mindste dele. Når molekyler og atomer får tilført energi, så bevæger atomerne sig hurtigere. Det bliver altså varmere. Termisk energi kan opstå på to måder. Ved at atomerne bevæger sig hurtigere. Prøv at knytte dine håndflader sammen og se, hvad der sker. Termisk energi kan også opstå ved, at molekylerne løsriver sig. Bøjer du f.eks. et stykke ståltråd flere gange samme sted, kan du mærke, at det bliver varmt. Hvis du har svært ved at huske, at termisk energi er varmeenergi, så tænk på et termometer. Termometer lyder næsten som termisk og har noget med varme at gøre. Ordet temperatur er bare en betegnelse for overførsel af energi fra to legemer i kontakt. Tænker du igen på kaffekoppen, som bliver kold, er det i virkeligheden fordi, at der er en overførsel af energi fra den varme kaffe til den kolde luft. Når koldt og varmt mødes, vil temperaturen langsomt udlignes. Den koldeste temperatur overhovedet kaldes det absolutte nulpunkt og er minus 273,15 grader. I virkeligheden kan denne temperatur ikke opnås, da det betyder, at alle atomer skulle ligge helt stille, hvilket de aldrig gør. Vidste du i øvrigt, at der findes forskellige måder at angive temperatur på? I Danmark måler vi med en skala, som hedder Celsius. Der findes også en skala, som hedder Kelvin-skalaen. Den har ingen minusgrader, da den starter ved det absolutte nulpunkt. 0 grader Kelvin er altså lig med minus 273,15 grader Celsius. Varmekapacitet er en betegnelse for, hvor meget energi noget kan indeholde i forhold til, hvor meget det vejer ved en bestemt temperatur. Som du kan se i tabellen, har flydende stoffer som vand større varmekapacitet end faste stoffer som f.eks. metal. Det er også derfor, at du tidligt på sommeren kan opleve, at det er dejligt varmt udenfor, men tager du på stranden og hopper i vandet, er det stadig koldt. Vandet er længere tid om at opvarme, da det kan indeholde mere energi end f.eks. sandet på kysten. Til gengæld er det også længere tid om at blive koldt igen, hvorfor man kan bade i varmt havvand, selvom det er koldt og regner. Nu skal vi til at snakke om det forsøg, vi skal udføre næste gang. Forsøget handler om varme og energibevarelse. Du kan finde forsøgsbeskrivelsen på linket i videoens beskrivelsesfelt. Du skal logge ind med dit Unilogin, hvorefter du i kolonnen til højre klikker på punkt 5 varmetransport. Herefter skal du klikke på linket Øvelse, afkøling af vand, og du har beskrivelsen. Vi vil nu vise en video, hvor første del af forsøget er udført. Læg særlig mærke til brugen af LabQuest, da vi forventer, at du kan bruge apparatet, når du skal udføre forsøget. Vi skal nu se et forsøg, der handler om varme- og energibevarelse. Først skal du tænde for din LabQuest og trykke på LabQuest app. Sæt temperaturmåleren til, og du er nu klar til at undersøge, hvor varmt vandet er. Tænd for gassen. Når flammen brænder støt og roligt, kan du sætte bunsenbrænderen ind under din opstilling.
Pas på, at du ikke får brændt nogen af ledningerne, når du gør det. Hold øje med temperaturen, mens den stiger. Og stille og roligt rundt i vandet. Og så er det ellers bare at vente. Vi er der næsten nu. Når vandet er 80 grader varmt, skal du fjerne ilden. Husk at slukke for gassen. Nu vil temperaturen begynde at falde, og du skal til at starte din måling. Når målingen er slut, skal du trykke på hjem og forbindelser. Og så kan du se en IP-adresse. Den skal du taste ind i søgefeltet på din browser. Sådan. Klik Enter og se dataen på din LabQuest dukke op på computerskærmen. Du kan downloade grafen til din computer, og det samme med tabellen.